Det er et nyt spil, og det er free for all igen. Så håber jeg, at det kommer til at gå godt. Ja, det er en live kommentar, eller hvad det nu hedder, live commentary. Jeg ved det ikke. Jeg er i hvert fald i gang. Nej. Nå, jeg ramte ikke. Jeg lader det hen! Hjælp! Jeg prøver at se, om jeg kan lade være med at dø. Det var fedt nok, hvis jeg ikke dør. SR-71 ready for launch. Our SR-71 is in the air. Dogs waiting for your mark. Dogs Fik waiting on dogs. your go. Dejligt! Dogs incoming. Rigtig dejligt det. Jeg er sådan set også lidt svært at lade være med at dø på sådan en militær. Jeg ved aldrig, hvornår man bliver angrebet. Spy plane ready for deployment. Enemy is jamming our radar. Upsi. Friendly spy plane inbound. Jeg sender et spyplane, når de lige har sendt et counter. SR-71 ready for deployment. Det skal jeg så ikke sende lige nu. Hvad er der galt med jer, doggies? Nå. SR-71 ready for launch. Irriterende tidspunkt. Our SR-71 is in the air. Så. Ja, jeg gjorde det bare nemt for mig selv. Ved at bare kaste en bombe. Så. Jeg gad ikke til at skyde på ham. Det spilder ammo. Så står den stille. Hvad skal du for det? Vi vil ses i min næste video. Ej. Bye bye.